I 2025 skal jeg indspille Carl Nielsens samlede værker for soloklaver her i Dronningesalen i Den Sorte Diamant. Det er godt 3 timers musik, som dels består af de værker, vi kender, som er indspillet før, men også af en rigtig god times tid musik, som noget af det kender vi ikke, eller jeg gør lidt, men små værker, som er fundet sidenhen i breve og gamle arkiver, og så også hans egne arrangementer af nogle af hans orkesterværker. For eksempel Dansene fra Aladdin, som han faktisk har arrangeret for soloklaver selv. Carl Nielsens musik for mig er danskhed, når danskhed er allerbedst. Det er vildt og skørt og fandelig voldsk. Det er humoristisk. Også meget ærligt og åbent og måske grænsende naivt nogle gange. Men med en melankoli og en vemodighed og en renhed også, som i hvert fald går lige i hjertet på mig. Jeg glæder mig til at indspille alt det her i et format, der hedder Dolby Atmos, hvor man faktisk får sådan en 360 graders oplevelse af musikken, hvis man har det rette udstyr til at lytte. Og indspillingen udkommer på Hour Recordings i 2026. Det er en kæmpe glæde for mig at dykke helt ned i Carl Nielsens univers, i hans musik. Jeg glæder mig så meget til det her projekt. Jeg glæder mig til at dele det med jer og dele den her danske kulturskat. Og jeg håber, at jeg formår at formidle musikken med den renhed og ærlighed og den kærlighed, jeg føler til den. Så I også kommer til at kunne mærke det, når I lytter.